hvilken frempind skal du vælge til din cykel? Nu har vi lavet video om, hvordan du indstiller din cykel. Der kommer der nok en mere guide, du kan bruge der også. Men der findes jo rigtig mange forskellige slags frempind. Nu har jeg den her til de gamle citybike her. Der skal du være klar over, at der findes forskellige tykkelser i stilken her. Og så er der sådan en expander, du spænder til op i toppen heroppe, og så udvider den sig, så den sætter sig fast. Det er også et minimum højde på her. Og så har du den simpelthen indstillelig her. Den her, det, vi kalder hat, de er lidt mere simple. Der findes sådan en, du sætter på foran her, og altså er der en her, du kan sætte på selve stilken. Der kan du så justere den lige fra minus 40 grader op til plus 40 grader. Når vi kommer sådan lidt mere over til sportscykler, der har været meget fokus på, at jo længere en frempind på, du kan have på, jo sejere bliver du. Der er kommet ny teknologi her i 2020, og man ser faktisk tendensen til, at specielt inden for mountainbike, der skal vi altså have en kort frempind på, for at få en bedre styreevne. Lige det modsatte af, hvad vi har lært i gamle dage. Når vi nu har sådan en specialized frempind som den her, der skal siges, du skal være klar over, at der findes nogle oversize, hvor de ikke passer på. Ligesom når du har dem her til citybike, så har du to forskellige mål her, både på 25,4 og 31,8. Så vær lige klar over, hvilke styr du har på. Men når vi nu snakker den her, de findes i mange forskellige længder. Lige ned fra, helt fra 40 mm og så op til 140 mm. Og så kan man så grade den. Nu har jeg taget en ekstrem med her. Det er en 24 graders. Og den kan du så kombinere med sådan en adapter her, hvor du kan give den op til plus 4 grader, når du nu har plus ud af. Så er du faktisk op på 28 grader. Du kan dreje den om, så siger du minus, så vil du være nede på 20 grader. Kan du sætte en anden adapter på med en 2'er, så vil du så tage de 24 plus 2, eller 24 minus 2, og du har også en 0 graders. Se ind på vores hjemmeside, og de størrelser vi har, og se på YouTube, hvilken frempind det passer til dig, hvordan du indstiller din cykel. Har du spørgsmål, kontakt Danny Bikes i Rødekro. Vi er her for at hjælpe dig.